så er Arne sgu i problemer. ja. Det er sgu ikke så godt. Så vi kører videre, fordi Arne han er i problemer. Vi er nede på vej til Sandy Shorts. Åh, der er far på her, mand. Burk. Er du shine, shine, der er far, du. Fem i orden. Så jeg har Sandy Shorts, så det vidste den her vej her. Så skal vi den vej. Nej, ikke det aktiverer fartpilot, please. Nej, jeg havde sådan en god fart på. Nej. Jo. Nu er den deaktiveret helt. Ej, det er så fandme dårlig stil. Nå, så må vi køre videre. Jeg har sagt, at jeg tager lidt tid, fordi jeg er på scooter, du ved. Så vi må se, hvor længe det tager. Jeg ved det. Nej, nej, hvad møfte mig? Nej, nej. Don't drive into me. Åh. Er han dum? Nej, skal jeg ikke tage min scooter? Nej, der er Ellen, der er Ellen. Løb, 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 løb. Kør! Ah! Kør! Er du okay? Nej, jeg er fandme ikke. Hvad? Min scooter! Kør! Hvad? Hvad? Vi venter lige på min ven engang. Hvad fuck sker der med ham der? Jeg ved det ikke. Har du pistol på dig? Nej. Og er du sikker på? Ja, ret meget. Så du har ikke lige skudt? Jeg har sgu ikke skudt. Hvorfor skulle jeg skyde? Okay, fint nok. Jeg ved ikke. Jeg tror det var min scooter sprang i luften. Fuck helvede. Nej, jeg vidste bare, at jeg hørte nogle skud eller et eller andet, mand. For helvede da. Ah, men kraft til helvede. Jeg kan godt lide dit outfit, kom. Din cykel virker jo ikke. Nå ja. Hvor er den? Virker din cykel? John, for helvede. Okay, kom. Så kan du bare hoppe på, og så får du det. Ja tak, det sætter pris på. Til Midtby, eller hvad? Ja, det vil bare. Det er bare sådan en garage. Okay. Hvem er på radioen engang? Kom an på, hvilken. Nej, Viggo. Hvad hedder det? Kan du godt lige møde os nede med Midtby? Det er jo. Vi kan lige fugle over, fuck. Hvor fanden nu har jeg sgu da fucket op? Hov, for helvede, nu kan jeg sgu godt lige se her, det her skulle være afslut stream der, fy for satan.